Okay, hej folkens, og i dag skal vi løse en trekant. En pyramix hedder den rigtigt, men okay. Jeg har tænkt mig, at I kan se her, den er blandet på alle sider. Så lige nu skal jeg løse den her trekant. Vi skal se her. Jeg tror, jeg begynder. Nu skal jeg gøre. Nej, what? Nej, der. Nå, der. Okay, den tager jeg sådan her. Undskyld, jeg lige hurtigt har været lidt langsomt, og bare lige fordi jeg kunne ikke lige finde bringen. Bringen skal sætte ordentligt på plads. Så den skal sætte der. Og den skal sætte der. Hen, ned, hen. Op, hen, ned, hen. Den vej skal på. Ups. Så, har jeg løst den. Så kan jeg have blå, grøn, gul og orange.